Yeah, så er vi klar til filmen. Den er fed. Okay, se her. Historien starter. Ja. Zombier, kom med mig. Skal vi kæmpe? Jeg dræbte den. Men nu er jeg blevet en zombie. Nå, skal vi kæmpe monster? Nej. Skal vi... Kom, dræb den! Hey, jeg kommer. Det er godt nok en stor fest. Åh, prøv at se, vi snakker flyver. Ja, snakke. Jeg bruger den der knap. Slut.